Det her er det periodiske system. Og ja, det ser kedeligt ud. Men de her grundstoffer i systemet er faktisk grundlaget for alle de fabrikerede ting, vi omgiver os med, lige fra glasskåle over balloner og til din smartphone. Når der kommer nye stoffer til, så kan det faktisk vende helt op og ned på den måde, man kan leve sit liv på. Og det er nu ved at ske igen med grundstoffet her, kulstof. Det er det, som blandt andet er i kul og diamant for den sags skyld. Men nu har forskerne fundet et nyt vidunderkulstof. Man er nede ved at røre ved de enkelte byggesten i naturen. Dette er historien om, hvordan noget materiale magen til det, du har i spidsen af din blyant, vil ændre verden. Og om bare 5-6 minutter har du en god idé om, hvorfor. Der kræver rigtig meget grej at lave noget på den lille skala. Vi er på Niels Bohr Instituttet i København, sammen med kvantefysiker Jesper Nygaard. Ja, vi er på Center for Quantum Devices, hvor vi arbejder med elektronik på allermindste skala, som er helt nede i nanometerskala. Så vi kan starte med at tage et hår, og det er 0,1 millimeter. Og så kan man snitte det videre. Når man er nede på en million, det er en millimeter, så har man en nanometer. Men inden vi dykker ned i den her mikroverden for at forstå, hvordan kulstof endnu engang vil ændre vores hverdag, så hopper vi tilbage i tiden. Til den første gang kulstof ændrede verden omkring os. Når der kommer nye stoffer til, så kan det faktisk vende helt op og ned på både den måde, man kan leve sit liv på, men også den måde, som samfundet er organiseret på. Det handler blandt andet om høje bygninger. Vi skal 150 år tilbage i tiden til det store byggeboom i USA. Et boom, der har ændret verden, og som bygget på en ny måde at bruge kulstof på. Noget af det, der sker i USA i slutningen af 1800-tallet og begyndelsen af 1900-tallet, det er den her opdagelse af, at vi kan lave de her fantastisk smukke, enkle konstruktioner, hvor stålet i virkeligheden kommer til at blive det bærende ved det. Og omkring det, kan du sige, men så bliver det pludselig muligt at tænke arkitektur på en helt anden vis. Skyskraberne er jo et rigtig godt eksempel. Ikke? Så længe man hovedsageligt bygget i sten, så er der altså grænser for, hvor højt du kan bygge dit hus. Ja, med stålet vokser hele USA, både i højden med skyskrabere og i bredden med broer og jernbanen. Stål ændrer kort sagt hele verden. Stål består hovedsageligt af jern, men i modsætning til rent jern, så ruster det ikke og er mere fleksibelt og holdbart. Altså meget bedre at bygge med. Hele tricket er, at stål foruden jern også indeholder en lille bitte smule af et andet grundstof, nemlig kulstof. Det er altså kombinationen af de to stoffer, som giver helt nye muligheder. Nogle gange sker der sådan nogle kvantespring i forståelsen for, hvad kan man bruge de her materialer til. Et rigtig godt eksempel på det, det er jo kul, ikke? Som har vist sig at være et af de grundstoffer, som kan bruges til de flest mulige ting. Tilbage til nutiden og laboratoriet på Niels Bohr Instituttet. For nu, 150 år efter stålet, har forskere lavet et nyt kvantespring med kulstof. Det handler om vidunderstoffet grafen. Jeg forsøger at lave grafenflager ud fra et stykke kul, tegnekul, som minder lidt om det, der er inde i en blyant. Det tegnekul, som er i en blyant, kaldes grafit. Grafit er noget halvblødt kulstof. Det betyder, at det består af en masse kulatomer, og de her atomer hænger sammen i lag. Og de her lag er der så en masse af i grafit. Og hvis man putter et stykke tape på og hiver det af, så kan man være heldig at få et enkelt atomart lag af kulstof. Det man kalder grafen. Og det sidder nu på tapen her. Det der er specielt ved grafen, det er, at det er ultratyndt. Et enkelt atomlag, så kan man ikke lave noget, der er tyndere. Og der opfører elektronerne sig på en helt speciel måde. Og man kan simpelthen skabe komponenter og materialer, som har helt nye egenskaber. Det er en virkelig god leder for strøm. Det er meget fleksibelt, det kan bukkes, det er også super stærkt. Grafen er lidt et vidundermateriale. Men hvordan kan det, at et materiale kun består af ét lag atomer, gøre det til et vidunderstof? Et almindeligt materiale, som for eksempel guld eller jern eller grafit, er i bund og grund en bunke af en masse atomer, som ligger delvist rodet sammen. Grafens et lag af atomer ligger derimod super ordnet, og måden atomerne ligger på påvirker materialets egenskaber. Det ordnede grafen leder for eksempel elektricitet bedre end noget andet stof. Ikke helt rigtigt sagt, men for at give en idé, så kan man sige, at det ordnede grafen svarer til at tage tunnelen gennem et bjerg, i stedet for at skulle gå og kravle over bjerget, som ved et almindeligt materiale. På samme måde gør det ene lag, at atomerne er bundet sammen i et superstærkt ensgitter, ligesom et ensartet fiskenet,
frem for en hullet halvklump af snor bundet tilfældigt sammen. Det giver styrke, men samtidig fleksibilitet. Alle de her egenskaber gør, at grafen både nu og på sigt giver en masse muligheder for at forbedre ting, som vi allerede har. For eksempel giver os hurtigere elektronik og bedre batterier, at vi kan få bioimplantater i vores krop, at vi kan lave maling, som gør, at ting ikke ruster, og at vi kan forbedre udstyret inden for alverdens sportsgrene. Jeg tror, du vil se på en skala på 10 eller 20 år, at det kommer ud i hverdagen. Måske især i materialer, der kan nye ting. Det kan bruges til fleksibelt. Bøjelig elektronik for eksempel, som vi jo ikke er vant til. Kunne man lave fleksibel elektronik, kunne man bygge det ind i tøj eller i plaster eller den slags ting, og så få bragt nogle følsomme enheder meget tættere på os som mennesker. Med grafen kravler elektronikken altså tættere på os mennesker. Den bliver bøjelig og helt utrolig meget, meget mindre. Husk på, hvad Jesper Nygaard sagde i begyndelsen. Vi arbejder med elektronik på allermindste skala, så vi bygger aluminiumcomputere, som er helt nede i nanometerskala. Når man er nede på en million til det i millimeter, så har man en nanometer. Og så prøv at tænke på, hvordan en computer så ud for 20 år siden. Det var sådan en kasse her. I dag er det sådan en her. Og om 20 år, ja, så er elektronik og computer altså sandsynligvis virkelig, virkelig små. Og dermed i alle ting og overalt. Hvad det præcis vil betyde, er svært at sige. Men det vil helt sikkert ændre verden. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, hvor og hvornår det ender. Altså det her med, at mennesket finder nye muligheder i de samme gamle grundstoffer. Jamen, det ender vel med, at... Men pointen er, at det ender jo ikke vel. Fordi der er jo hele tiden nye ting og nye muligheder at opdage derude. Der er nye måder, hvor stoffer, som man egentlig troede var ligegyldige eller kedelige, finder man pludselig ud af, at de har nogle egenskaber, hvor hvis de bliver kombineret med nogle andre, så kan det noget fuldstændig revolutionerende. Pludselig kan man gøre helt andre ting med det grundstof, end man troede før.